Merry Christmas! Nu er jeg da fremt det samme, så jeg sætter nu bare her og pusser på nogle sko, ikke også? Så, men til flysk, hvad gjør du på? Nej, altså, jeg tænkte egentlig, at vi bare skulle sætte på klipp, ja. Ja, men det er jo ikke som en dårlig idé til flysk. Da gjør vi det, da. Snurr, Finn. Hvem denne karen med sæk og lue på? Han ligner lidt på nissen i grøn. Det er ikke han, det er Jon Blund. Han besøger store og små. Ja, hvilken julekalender tror du vi skal frem til her, Tøffløs? Eller forresten, kanskje du vet det? Skriv det i kommentarfeltet, så er du med i trekningen av dagens gevinst.